det er et gensyn hver gang, som ikke er alle beskåret, men fordi jeg kommer fra Vejen, en by med et museum, som vejenborgerne jo byggede sammen med den her kunstner, billedhugger Niels Hansen Jacobsen. Der er noget for barnlige sjæle, børn også. Jeg synes jo også, at store malerier og store skulpturer er for børn. Det udvider jo, og udvider ens verden. Så det er bare om at komme afsted og få set de der ting.